Aalborg Kommunes plakatregler i valgkampen er for stramme, det mener Venstres Ungdom, som mandag gik på gaden i en lidt anderledes valgaktion. I Aalborg må valgplakater kun sættes op på stativer på udvalgte steder rundt omkring i kommunen. Eller også skal man købe sig til plakatplads på en privat mur. Og det er slet ikke godt nok, mener Venstres unge løver. Hvordan har I det? Derfor lavede de unge politikere deres egen valgmur med en levende plakatsøjle. Så godt ud, Tina. Hvor lang tid kan holde den stilling der? Ifølge Venstres Ungdom er de stramme regler med til at fastholde en skæv aldersfordeling i byrådet. Vi mener, at det er forkert, at Aalborg Byråd har vedtaget den her beslutning, fordi at det dels er med til at give de unge kandidater en mindre chance for at blive valgt ind. Vi ser, at byrådet tit i forskellige kommuner er meget skævt fordelt, hvor mange ældre de bliver valgt ind, og mange yngre, som måske ikke har de samme økonomiske ressourcer, de taber valget. Og det synes vi er synd for demokratiet. Og om ikke andet tiltrak Venstres kampagne opmærksomhed hos andre med interesse for politik. Folk på gaden er tilsyneladende også enige i, at der er for lidt spræl i Aalborgs plakatregler. Jeg synes, at det er et godt initiativ. Det må da være en måde at skabe opmærksomhed på det. Hvis jeg ikke kan se dem på lygtepælerne, så ved jeg ikke rigtig, hvad man skal stemme på. Det giver et større indtryk, når det er nogen, der står selv med plakaterne og hopper rundt, end det bare gør, når det bare hænger et sted. Jo. Selvfølgelig, hvis der er en eller anden økonomisk betragtning af, at det sviner, og at det er jo ikke at sige, hvem der så skal rydde op, og om det påfalder kommunen, så er der måske en idé i, at det ikke gør det sværere for sig selv, end det er i forvejen. Plakater, hvis de sviner bagefter valget, så er det jo nemt at se, hvem der har hængt dem op. Og det er hvem man skal sende regningen til for at få ryddet op, hvis det er et problem. Så nu kommer de efter os. Det er en idé. De unge venstrefolk har dog fundet andre metoder til at trænge igennem med deres budskab. De bruger Facebook-venner og YouTube, men det retter sig mest til de yngre vælgergrupper. Jeg synes, jeg savner en meget konsekvent linje fra kommunen her. For når man har et cirkus i byen, så må de retsvæk gerne hænge plakater op. Men når nu det handler om valgkamp hver 4. år, så må man ikke gøre det. Hvor går grænsen? Det er jo sådan, man kender socialisterne. De er gode til at hænge ud af vinduet og råbe og skrige. Og det er den måde, de får presset på. Men altså, det er jo også en god måde at gøre det på, når ikke man må hænge plakater op.